Peter, vi ødelægger julen, okay? Ja. Vi stjæler alt, hvad de kan lide ved julen. Vi stjæler deres juletræ, vi stjæler deres julekugler. Ikke også? Jo, jamen fuldstændig. Godt nok, og så fucking myrder vi dem. Helt lort. Lad os gøre det. Alle sammen. Alle sammen. Fucking smør dem. Vi kan starte med at sælge deres juletræ, ikke også? Ja. Det er noget, der bliver ked af det. Der er intet, de kan gøre. Intet, de kan gøre. Vi kan også brænde dem. Hvad er nu her for dem? Brænde deres juletræ. Brænde deres juletræ. Brænde hele lorten. Han dræber deres fucking skål. Han er fucking svin. Han er i vejen. Han er hele tiden i vejen. Han ødelægger alt for os hver evig eneste gang. Ikke i år. Peter, vi finder deres juletræ. Så ja, fucking. Ja, vi gør. Vi stjæler fra dem, og så fucking smadrer vi det, okay? Ja. Hvor fanden er deres juletræ? Jeg ved, hvor deres juletræ er, fordi jeg har det hele planlagt. Hvor fanden har du fundet dem? Jeg har det hele planlagt. Peter, deres juletræ er lige her, okay? Det eneste, vi kan gøre, det er at gå derind og stjæle det, okay? Har vi... Hvordan kommer vi derind? Hvordan? Vi åbner døren. Lad os gøre det. Ja. Okay. Her gik stykker. Fuck det. Brænder det her fucking lort. Fucking gammel lortetræ. Lortetraktion. Fucking myrder det her træ her. Fuck det lort her. En mand for helvede. Peter, vi er væk. Vi er væk. Gemmer det. Skyld os. Jeg vil godt lige sige, at du har taget den her ting på programmet. Stop. Skidt dig. Du må ikke finde det igen. Peter, vi finder aldrig her, okay? Vi brænder det. I morgen brænder vi det. Altså ham der Knud fra Ingeniør, ikke også? Ja. Han har opført sig så dumt i år, ikke også? Hvad har han lavet? Han skal ikke have nogen julegave. Hvor vores træ er væk. Hvor har du taget vores træ? Nej, jeg har ikke taget Er du sikker på, at du ikke har taget vores træ? Værsgo. Måske er det her. Måske. Og så afgjorde det ikke der, ikke? Nej. Måske er det i kælderen. Der er mørkt dernede, det kan godt være. Vi går ned i kælderen. Det er en god idé. Det er træet! Det er træet, vi fandt det, Blæse! Vi fandt det! Kæft, de er dårlige til at gemme det i år, mand! Hvad er du, hvor? Hvilken vej? Skal det den vej op? Okay, kom så. Udlægger for de der fucking nisserøv der. Fucking bøsserøv, mand. De ser deres træ brænde juleaften, mand. Og vi ødelægger. Den dejlige duft af fucking acid. Hvor? Hvad? Har du hvad? Hvor fanden er vores træ henne? Hvad fuck har du lavet? De er stjålet for dig. Fucking idiot! Hallo! Hey! Hey! De der fucking bøsserøv, der har stjålet. Prøv